Påvirker kvindens hormonelle cyklus udbyttet af hendes træning? Det spørgsmål har vi stillet Team Danmarks sportsfysiolog Peter Møller Christensen. Der er i hvert fald lavet en del studier på styrketræning, som godt kunne indikere, at man kan udnytte det udsving, der er i det hormonelle spejl, sådan så at man kan placere mere sin træning et sted end det andet, og så i sidste ende få et lidt større udbytte, end hvis man bare spreder det ud over måneden. Så det er et emne, som vi lidt har, kan man sige, har på radaren, men som vi også gerne vil, kan man sige, få lidt bedre føling med. Og hvornår i kvindens cyklus bør hun lægge sin styrketræning for at få det største udbytte af træningen? Det ligner, at de 14 dage, der ligger op mod ægløsningen, der placerer man det meste af sin styrketræning og har en mindre på den anden side af ægløsningen, og så ser det ud til, at man får et bedre styrkerespons, end hvis man bare havde fordelt træningen fladt ud over alle 28 dage. Og det relaterer sig formentlig til, at østrogenniveauerne er højere op mod ægløsningen samlet set end på den anden side af ægløsningen. Og vi ved, at østrogen har det, vi kalder anabole kvaliteter, det vil sige vævsopbyggende kvaliteter, lidt ligesom vi kender det fra testosteron hos mænd. Så på den måde passer tingene egentlig meget godt sammen, og det er der studier, som indikerer. Et andet aspekt er, at nogle kvinder har en naturlig cyklus, mens andre tager p-piller. Og hvilken betydning det har, er et emne, det er værd at undersøge nærmere. Der er kommet et studie fra Australien, hvor det i hvert fald ligner, at det godt kunne betyde noget, om man er på p-piller eller ej, alt efter hvilket træningsrespons man får, og som igen indikerer, at det er jo en viden, vi gerne vil lægge ind med i sidste ende for at kunne vejlede. Det er jo ikke sådan, at vi vil gå ind og sige, hvad skal folk gøre, om man vil bruge p-piller eller ej. Det er jo et privat anliggende i sidste ende, men det er i hvert fald vigtigt, at hvis det spiller en rolle for det træningsrespons, man har, eller hvis det spiller en rolle for ens præstationsevne, så skal man i hvert fald bare være bekendt med det ideelt set som atlet. Og så kan man træffe sit valg i samråd med sin træner, i samråd med en fysiolog, i samråd med en læge, i stedet for, at det bliver sådan lidt adskilt. Det er i hvert fald ideelt set der, vi gerne vil hen.